I dag er en sørgelig dag. Måske jeg skulle smide den her, fordi den klæder mig ikke rigtigt. Jeg er ikke sikker på, hvad det er, jeg har rodet mod i, men det skal nok blive sjovt. Nej, jeg har fundet ud af, at min dag primært består af at være på teknologi, eller være på internettet, eller være på telefonen, eller et eller andet. Konstant. Prøv at se, hvor grim jeg er. Jeg løber alt for meget ind i det. Klokken er 11. Det er der går ikke rigtigt, hvad jeg lige hilser at sige. Men I kan jo se det her på min telefon. Yes. Jeg har taget en boks med. Den her boks her er et symbol på, at jeg skal dø. Nej, hvad hedder det? Jeg skal ikke være på teknologi de næste 24 timer, og det er et eller andet sted ret sørgeligt. Jeg slukker min telefon. What? Hvis det var, at mine fingre gad at virke. Okay. Jeg henter lige al teknologi, jeg har på værelset. Fordi jeg må jo ikke bruge det, siger du. Så. Jeg synes, det er fedt at lave sådan nogle her challenges og udfordringer. Min telefon er slukket. Min computer. Nintendo, jeg har ikke brugt den, jeg ved ikke hvor lang tid, men det er bare for at se, at jeg ikke kommer til at bruge den nu. Og mit kamera her, det må jeg jo så heller ikke bruge, for det er også teknologi. Sjovt nok. Der ødelægger lige noget for 30.000 kroner. Jeg kan aldrig finde den der start-ting. Den smager sgu ikke særlig lækkert. Farvel til mit liv i 24 timer. Jeg ånder gennem den her og den der. Så det er lidt sørgeligt. Ej, okay, det er måske lidt en overdrivelse. Jeg tror ikke, jeg bruger telefonen mere end sådan, hvad andre gør. Men vi skal jo sikre os for, at jeg ikke åbner den her. Og jeg ødelægger det her. Så den skulle lukke den her boks her. Jeg giver den her boks her til Helena, min lillesøster, og så må hun stille den et andet sted hen, fordi jeg må ikke vide, hvor den er henne. Så. Ja. Jeg har fået nyt armbånd. 24 timer uden teknologi. Lad os begynde nu. Jeg har noget til dig der. Den skal du tage, og skal du gemme. Gemme? Må jeg åbne den? Nej, det er ikke en gave. Hvorfor? Den er jo lukket. Så det er heller ikke til mig. Jeg må først åbne den i morgen kl. 11. Hvad er der i? Alt mit teknologi. Hvorfor skal jeg gemme den? Du skal gemme den et sted. Er det for, at du ikke må være på computer og sådan? Ja. Farvel. Skal jeg gemme mig på min lærred? Du skal jo ikke sige, hvor du gemmer den. Vi snupper en iskaffe. Jeg føler endelig, at det er blevet iskaffesæson. For mig er det iskaffesæson hele året, men nu kan jeg endelig få overtalt folk til at drikke iskaffe sammen med mig. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Just saying. Okay, jeg flytter mig ikke mere. Det jeg bare lige vil sige, det er, at jeg er for meget på nettet, tror jeg. Så det er sundt for mig det her. Prøv at høre, jeg lyder som min mor. Det er sundt at kede sig. Det havde jeg, når folk siger, men det tror jeg faktisk, det er. Unsubscribe bare nu, fordi jeg er irriterende at høre på. Nu orker jeg at rydde op, fordi jeg ikke skal tænke på andet. Jeg skulle lige til at tage min telefon og sætte musik på. Jeg har ikke set nogen YouTubers lave det her med 24 timer uden sådan teknologi overhovedet. Jeg har set folk lave det med uden telefonen, uden at sove og sådan nogle ting. Okay, vi synger selv. Dårlig idé. Og så kan jeg ikke mere. Jeg kan ikke tro mine egne øjne lige nu. Okay, jeg er nået til kapitel 7, så lad os fyre den af. Reading time. Jeg har også lavet sådan en her. Det var sådan noget her, jeg lavede, da der var, jeg ikke havde nogen telefon. Der var jeg kreativ og sådan noget der. Jeg har en urolig nat med ubehagelige drømme, står der her. Det kommer jeg også til at få, nu hvor jeg ikke har nogen ting at lave. Det her, det er kedeligt. Hvis folk tror, jeg er død eller et eller andet, for jeg har ikke skrevet til nogen sådan, hey, jeg har ikke min telefon i 20 timer. Jeg håber, Anja kommer forbi. Det kan godt være, hun plejer at komme forbi og få en kaffe. Men lige i dag, når jeg keder mig mest, så kommer hun ikke. Jeg har faktisk haft en ret rolig morgen. For jeg ved ikke, hvad folk har lavet, eller hvem der har været i byen, eller hvem der har været ude og få en avocadomad, eller noget som helst. Og ja, jeg bliver angrebet lige om lidt af mågerne. Når jeg keder mig, så bliver jeg sulten. Wow. Vi har ikke noget. Så er der handlet ind til Ross! Ej, jeg skal sgu ikke på Ross. Jeg er 12 år. Så kom Anja alligevel. Det var det, jeg troede, du ville gøre. Har du sagt til mig? Jeg predicted det.
Hvor min telefon er, Inger? Not here. Hey. Så jeg har lige taget træningstøj på, og det gjorde mig ikke flottere, som I kan se. Så det er jeg virkelig ked af at skulle skuffe dig med. Gud, jeg glemte vand. Fuck, mand. Eller beep. Så det er pænt ærgerligt, for at være ærlig. Nå, der er en, der er blevet studenters. Nu prøver vi at dreje den her vej. Og så ser vi lige, hvad der sker. For det har jeg ikke gjort før. Hehe. Men ja, jeg kan heller ikke høre noget fucking musik. Så skal jeg lytte til det, der er i radioen, og det ved jeg ikke lige. Jeg har lavet en playliste på Spotify. Hop ned og følg den, hvis du har lyst. Lad være. Må jeg sætte radio på, eller det er jo også teknologi, tænker jeg. Var det her sørgeligt? Jeg kan ikke høre musik, og jeg hader at køre i bil, når der ikke er noget fucking musik. Og undskyld, at jeg banner, eller nej, ikke undskyld. Jeg har aldrig sagt undskyld. Hvorfor skal jeg begynde på det nu? Det er det, der sker, når jeg ikke har noget teknologi, så begynder jeg at sige undskyld for ting, jeg ikke skal. Nej, slap af. Jeg ved ikke lige, hvor jeg er henne. Jeg kan heller ikke kunne nok. Jeg skal bruge GPS. Det må jeg jo heller ikke. Det har jeg så ikke prøvet før. Jeg plejer altid sådan til at sætte den, når jeg er alene og kører. Jeg gad ikke lige tage mit kæmpe kamera med ind i fitnesscenteret, fordi det ville være mærkeligt. I kan i hvert fald se mig her gå ind og se forvirret ud, ikke vide, hvad jeg skal gøre. Og når jo, selvfølgelig sker der så også det, at jeg kommer til at gå ind i et rum, som jeg troede var toilettet. Og det var det så ikke, og så stod der bare en masse gamle damer og lavede holdtræning. Det var lidt akavet. Så har jeg været i bad. Jeg har aldrig haft sådan en effektiv træning. Nu er det også lang tid siden, jeg har trænet, men altså... Normalt, når ens maskine er optaget, så kan man stå lidt på telefonen og kigge lidt på den. Men her, så var det sådan lidt halvakavet, fordi jeg står sådan og ventede-agtigt. Det er mærkeligt, fordi folk stiger og sådan, hvor folk er i telefonen henne. Jeg er faktisk virkelig, virkelig sulten. Jeg skal have noget at spise. Den er alt for skæv. Se, hun også i går. Okay, her har jeg nogle sjove ingredienser, så lad os se, om jeg kan mixe noget sammen der. Normalt, hvis jeg var sulten, så havde jeg jo bare taget noget hurtigt ned. Jeg føler, at der mangler musik. Altså, en ting er, at jeg ikke må have min telefon. Men noget andet er, at der heller ikke må være musik og sådan noget der. Det ser da mega godt ud. Jeg lukker lige her, så man ikke kan kigge ind. Hvis jeg havde haft min telefon her, så havde jeg taget et billede og sendt til folk på Snap. Og hvis jeg var helt sindssyg, så havde jeg også lavet en story. Men... wow. Det er ret befriende. Et eller andet sted. Det skal jeg ikke sådan bekymre mig om at vise hele tiden. Ej, det her laver jeg, og det her, det... derfor er mit liv bare bedre end dit. Det har jeg ikke behov for nu. Det er heller ikke det, jeg siger, jeg normalt har behov for, men... nu kan jeg nyde min græssalat. Jeg forstår ikke helt, hvordan jeg orkede at lave sådan store skager og sådan noget. Det vil jeg jo aldrig gøre normalt. Fordi der vil jeg have travlt. Ej, jeg er i fængsel. Jeg skulle lige til at sige, jeg keder mig, men... fuck, var det heldigt, at der er åbenbart Sankt Hans, så det er et perfekt tidspunkt, jeg laver det her på, fordi så kan jeg være udenfor og hygge mig og nyde vejret, og så kan jeg være social. Det venter lige på, at min familie kommer hjem, så kan vi tage det ud sammen. Der kommer nok flere end det der, tror jeg, men... godmorgen. Wow, siger jeg bare. Jeg har glædet mig rigtig meget til den her. Jeg ryster. Ej, det er for sjovt. Gør jeg ikke. Men jeg sidder lige oppe på min lillesøsters værelse, som engang var mit. Jeg ved ikke, om I kan huske det nogle af jer. Det vil altid være i mit hjerte. Men det er ikke det, vi skal snakke om i dag. Jeg ved ikke engang, hvad jeg glæder mig allermest til. Jeg er sindssygt. 24 hours later. Jeg hedder den meme. Det er det første, jeg tænder. Fuck, jeg glæder mig også til at redigere på den her. Jeg bruger min computer mere end min telefon næsten. Min telefon prøver jeg kun til sådan at kommunikere med mine venner. Jeg har fået en snap! Way! Jeg har fået mange snaps. Okay, hvad sker der her? Jeg har også savnet min Nintendo. Men den bruger jeg jo ikke helt. En ting er, at man skal efterlade sin telefon i 24 timer, men er efterlade alt elektronik, man har. Og teknologi, fis. Det er sådan lidt svært. Hvor jeg er klam. Siger det 10 gange. Det, at jeg ikke har haft noget teknologi, har jo gjort, at jeg for det første ser grim ud, for jeg ikke kunne se mig selv hele tiden. Det har så også gjort, at jeg havde tid til rigtig mange ting. Jeg havde tid til at lave salater, gå i bad. Ej, det,
sove længe, så har jeg slået op at træne. Altså, det er ikke lige noget at gøre mig i, som sådan. Men det der med, at man ikke har noget musik, det er fucking noget. Så måske man burde lade være med at have sin telefon i noget tid. Det behøver ikke at være 24 timer, men det er jo op til dig, hvad du tør. Så er torturen over, og jeg kan endelig ånde normalt igen. Like og subscribe. Ej, det er sjovt. Lad være. Eller gør det, du må gerne.